Hej, jeg hedder Lars Brygmann. Jeg har været skuespiller i, jeg ved ikke hvor mange år, og lavet teater, film, tv. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om, hvad der sker, fra jeg får et manuskript i hånden, og så til, at I sidder hjemme foran fjernsynet søndag aften, og ser det færdige resultat, for det er en lang, mærkelig proces, som de færreste rigtig kender til. Jeg elsker mit arbejde, og kunne ikke forestille mig at lave andet. Det har aldrig været meningen, at jeg skulle være skuespiller. Jeg startede et helt, helt andet sted, med noget, der intet havde med det at gøre. Og endte så alligevel der, hvor jeg er endt i dag. Mit arbejde vil jeg meget gerne fortælle om. Så hvis det kunne have interesse, så synes jeg, at vi skulle snakke til ved.